Hej, jeg hedder Pia. Jeg hedder Allan, vi er begge fra Tim. I dag vil vi gerne vise jer vores bestseller fra vores ATEX-program. Det her er en Zenith P Junction Box eller Terminalbox. Det er vores leverandør nede i Italien, Skarme, som producerer dem. Når vi snakker ATEX-komponenter, om det gælder en junction box, en afbryder, en kontrolpanel, så er der en ting, der er helt vigtigt, og det er den dokumentation, der skal foreligge på pågældende produkt. Og den leverer vi selvfølgelig også. Junctionboxen den kan kundespecificeres. Det vil sige, at du kan få den med flere klemmer, færre klemmer. Du kan få den til større eller mindre ledninger end lige denne her type. Det her er en sample, vi har. Du kan få EMC-forskroninger. Du kan faktisk få den specificeret lige til netop din løsning. Det er nemlig sjældent, at det er den samme junctionbox, der skal bruges i alle installationer. Når vi leverer en junction box, er den typisk specielt designet til den løsning, man skal bruge. På siden af junctionboxen sidder der en QR-kode. Der kan man altid scanne den og få de informationer, der hedder lige nøjagtigt den her. I dag har I lige set vores junctionbox, men vores ATEX-program er rigtig bredt. I det her ATEX-program, der har vi afbrydere, vi har CE-stik, vi har kontrolbokse, vi har specielt designet kontrolbokse, og foruden, kan man sige, hardware, vi har her, har vi også en bred palette af IT-varer, der er ATEX godkendt. Tak fordi I så med.